Action! Der er vist noget på linsen her. Men det er John Olsen, reporter, Marco TV. Vi har simpelthen været i Netto og blev handlet lidt mere med at købe nogle AA-batterier. Jeg skal have 6. Jeg lige kom ind ad døren, da jeg har taget overdrevet meget på i vægt. Og jeg har sgu ikke særlig godt nu. Men jeg vil simpelthen lige pakke det her lidt mad ud her. Og jeg har beholdt mit skobord. Jeg tænkte på, at jeg lige vil herover på fodboldbanen og prøve. Og jeg skal lige have et tripod på. Jeg kan lige lyne ned her. Og skal jeg vaske lidt over her. Men sagt, jeg har lige været Netto. Jeg tror, jeg skal have en anden trøje på end den gule flise. Overdrevet varmt. Lige her det her i her. Og hue. Så man kan ikke rigtig ånde igennem det her flistrøje. Ja, beklager lige. Nu er jeg lige kommet ind ad døren. Ja, mit liv er sgu kedeligt, så det er sgu også en kedelig video. Så nu er det heldigvis det 15. juli. Vi er halvvejs igennem måneden her. Og så vanligt, jeg har lavet på penge. Men jeg har simpelthen været Netto. Og jeg har været bager også. Købt halv landbrød. Købt toastbrød. Billigt toastbrød. Og nu køber jeg altså billigt smør og citroner. Men jeg fik dog Duracell-batterier. 10 for 30 kroner. Og de andre billede kostede 13 kroner for 4, så det var 26 kroner for 8, så kan jeg lige godt købe dem. Så jeg måtte lige forbi kassen og alt muligt. Og købte ost og hamburgerryg og rullepølse. Og mælk. Så der er ikke det, jeg har taget overdrevet meget. Jeg skal jeg tage dem, eller hvis jeg tager mere på, så kan jeg sgu ikke gå rundt mere. Men i dag har jeg købt pomfritter. Det er fredag. Så er der ikke noget i børn. Men de kan heller ikke have noget. Jeg har købt 2 pomfritter. 20 kroner. Og jeg skal være i byen eller noget som helst. Jeg kan få en portion pommes frites, det er mit luksus. Og nu har jeg ikke købt noget cola. Men jeg vil lige hurtigt få ind det her, der skal fuldskab ind. Nu er der for pålæg til mange dage her. Og smør. Og jeg har købt det her for 7 kroner i Netto. Æblemos, det er ikke altid de har det, men jeg kan godt lide at spise det med ske. Lige over 2-3 gange. Men det er lidt tungt, så jeg tager dem i gangen. Men simpelthen en af de batterier nu her. Og jeg skal også den task og det der er på plads her. Og klokken er allerede 2. Det vil sige, ja, der er om 10. Så det er faktisk nu, jeg skal ud og prøve. Min men jeg skal faktisk have hele 6 AA-batterier i. Så jeg burde faktisk, men jeg har ikke så mange penge nu, men jeg burde købe en pakke mere. Fordi jeg har så mange sender, og der skal 4 i hver sender normalt. Og den her skal lige have 6. Så nu har 15 forskellige sender, så man bruger overdrevet mange batterier. Men jeg vil lige proppe 6 i her. Og jeg har endda brugt lithium.
dyre lithiumbatterier, som koster 95 kroner for 4. Sige, der kostede, han læste store lithiumbatterier, ved der kostede 1.500 kroner. Men har jeg så ikke købt i lang tid. Det er 100 kroner hver gang for 4. Men jeg prøver nu 6 Duracell. Og det er slet ikke sikkert. Det kan slet ikke sikkert, at den virker. Der kan være, at det er legetøj, så der kan være hurtigt noget galt her. Men vi kan prøve at tænde her. Og jeg skal selvfølgelig også tænde for flyet. Og du stopper den der med at blinke. Men der er vist kun to ting, hvis den virker. Og gør den altså ikke lige nu. Jo, nu kom den. Men man kan gas. Og så kan den dreje højre og venstre ved at... Det er hvad den kan. Men jeg tænkte på, at jeg vil ud og prøve den. Og slå lige for senderen igen her. Og flyd. Og jeg tænkte på, at jeg lige læste ud, men det bliver i næste video. Men jeg vil simpelthen lige pakke mit taske sammen. Og så vil jeg lige været hen og så prøve den her. Og jeg tager nok kamera med her.